konkluderer en ny rapport, at vuggestuebørn slet ikke stresser mere end børn, der bliver passet derhjemme. Og det er dejligt. Det er vi mange, der er glade for. Ja, Peter Lund Madsen og de skal nyde det, så længe det varer. Ja. Jeg er især glad for det, fordi at jeg kan nu med god samvittighed sende min 2-årige datter i vuggestue, når jeg skal på arbejde. Hej, Lucia. Er du klar til at gå? Nej. Er det ikke vuggestue, mor? Jo, du vil. Nej. Men mamma, det er så, mor. Hvad siger du? Er du stresset? Jeg føler mig meget stresset. Hvad er det for noget pjat? Du er ikke stresset. Har du ikke læst Politikken i dag? Så sagde du er ikke stresset. Nu går vi i vuggestue, ikke? Nej, det er opfølgende, mor. Men mor skal jo på arbejde. Du vil gerne have, at mor kommer i fjernsynet, ikke? Okay, mor. Godt. Kom. Vi skynder os videre til næste runde. Det var en meget, meget sød lille datter, du har. Ja, og jeg har lovet at hente hende inden kl. 11, så vi skal videre. Hun er helt rolig.